Welcome to the African Mojave Smoke Area here. I'm having fun. De små hvide prikker, jeg ved ikke om I kan se det, men det er jo også Mo-ligger. Det er Mo-ligger. 55 millioner år gammel vulkansk havbund. Og så er der bare sten, og så nogle flere små knogler skulle ligge derinde i det stykke der. Men det er ikke sikkert, at jeg kan finde mere, hvis jeg har det der ud. Små blade et eller andet. Så flere her. Så har vi mulighed her. Altså, det ligner en eller anden fisk, men nu skal jeg se, om jeg kan se, om jeg kan få renset det af. Så kan vi se, om fisk kan hælde. Jeg ved det ikke. Nu prøver jeg at se, om jeg kan hakke det ud forsigtigt. Det ligner et eller andet fiskeskelet. Altså, normalt så var det fiskeknogler. Men jeg tror, vi skal til morges igen. Nu tror jeg ikke engang, jeg får lov at beholde det. Man ikke får lov at beholde sådan noget. Hvis man finder, det ligner en eller anden fiskeart, men jeg ved ikke. Det ligner en fladrock, eller de der flade rocker. Jeg tror ikke, jeg får lov at beholde. Desværre tror jeg faktisk, vi skal til Norge igen. Og få det her undersøgt. Det ligner ikke. Og den mulig over ved Møns Klint, eller hvad de der sidder. Så har vi mulighed her. Altså, det ligner en eller anden, som jeg har. Se om jeg kan få renset det af. Så kan vi se, om det ligner en eller anden fisk kan hælde. Jeg ved det ikke. Normalt så må, altså jeg fik lov at beholde selve stenen, hvis der ikke var noget. Men nu ved jeg ikke. Nu tror jeg ikke engang, jeg får lov at beholde det. Hold sådan noget. Hvis man finder noget, der er værdi. Det ligner en eller anden fiskeart, men jeg ved ikke. Det ligner en fladrock, eller de der flade rocker. Desværre tror jeg faktisk, vi skal til Norge igen. Det her undersøgt, det ligner ikke. Prøv at måde. Vi skal over aflevere en rokke. Nu gik vores fossil af i stykker.
tror sgu, det er så ødelagt. Pikrok sammen med et eller andet plade. Det ligner sådan en pikrok af en eller anden her. Skal vi få lov at holde den der rokke der. Så har vi jo aftegnet her en eller anden rokke. Måske et halvt fossil af en eller anden af de her rokker her. De der rokke. Små fiskeknogler. Der er for mange sjove sten afstrøm. Som rest, men som rest. Det er måske bare knust, jeg ved det ikke. Men resten er i hvert fald ikke fundet en rock. Det er det. Nu bliver det altså privat samling. Der var ingenting på pausen. Ja, det ligner en eller anden fladrokke. Det ligner måske bare en ung, der faldt ned, og så døde af ildsvind for mange år siden. Det er vores fossil af i stykker. Det ligner en eller anden. Normalt så skal de afleveres. Men jeg tror sgu ikke. Det ligner sådan en pikrok af en eller anden her. Mælk som muligt. Så vi får lov at holde den der rokke der. Så har vi jo aftegnet her en eller anden rokke. Det er et halvt fossil. En eller anden af de her rokker her. De der rokke. Jeg tror, vi kom til ødelægget fra Silien, dengang vi hakket blokken midt over. Små fiskeknogler. Der er for mange sjove sten afstrøm. Som rest. Som rest. Det er måske bare knust, jeg ved det ikke. Men resten er i hvert fald ikke fundet en rock. Et eller andet blad. Det ligner en eller anden rocke der.
det der. Nu bliver det til privat samling. Hun er måske bare en ung, der faldt ned og så døde af ildsvind for mange år siden. Giver vi det jo vand. Kan I se de mørke? De mørke aftegninger. De ligner en pigkrop, eller de der rocker. De ligner sådan unge en art. Det ligner en pigkrokke. En pigrokke. Se de mørke aftegninger der. Kan se de mørke aftegninger. Det er en eller anden pigrok, eller de der rocker ved bunden. Umuligt næsten at få. Jeg tror, det er sådan en, jeg har fundet. Thank you.
Det ligner en eller anden pigrokke. Nu får jeg nok ikke lov at beholde den her pigrokke. Altså. Den skal nok være hel eller på nogen måde at kigge på den. En stump af en pigrokke af en eller anden. Desværre bare knække midt over. Nu aner jeg ikke engang, om jeg får lov at beholde den pigrokke, men hvis der er ingen, der kontakter, prøv at, hvis der er ingen, der gider, altså, hvis der er ingen, der kontakter mig, eller, noget, eller skriver en Facebook-side eller YouTube-side, eller, jeg tror ikke, jeg får lov at beholde den, hvis jeg er heldig, du kan, men det skal nok være helt eller ikke skud. Hvad siger man? Enestående. Det skal nok bare være enestående og så hele. Det hører til fladfiskefamilien, tror jeg nok. Jeg ved det ikke, men du kan se strukturen der. Med en genfejl. Nej, for finderen er dybt der. Se, den ene finde der. Nu prøver lige at rense den ud. Altså, der har vi jo pigrokken, eller den der rokke der. Jeg prøver lige at se, om jeg kan skrabe noget mere ud. En eller anden fladfisk der. Kan I se det sorte aftegn? Det ligner en eller anden pigrokke. Eller en eller anden rokke. Jeg prøver lige at se, om jeg kan skrave noget mere ud. Det kan godt tage. Nu er det måske den dårligste tegn. Thank you.
øjnene skulle være her, altså ligesom, altså det ligner, den er blevet spist af et eller andet. Vores fladrokke her. Nu er det måske den dårligste tegn. Her, altså ligesom, altså det ligner, den er blevet spist af et eller andet. Det duer.
Vores fladrokke her. Ja, det ligner en eller anden havrokke. Her har vi halen. En eller anden hale. Og der er en luft. Så nu ved jeg ikke, om I kan se luftsprøjten. Det er vand på. Kan I se den på højden? Det ligner en knogle der. En knogle der. Ja, det ligner, den er blevet bitte i et eller andet. Så er knoglerne, man kan se der. Det ligner et eller andet bidmærke, der er på stenet der. Det ligner et eller andet sæt tænder. Jeg ved ikke, om det er rigtigt. Det ligner sådan en eller anden rokke, der er blevet bidt af et eller andet. Altså, hvor tænderne lige var blevet. Sådan en halvspist rokke der. Spidmanden sidder stadig i knoglen, men jeg ved ikke, at resten blev af. Jeg tror sgu ikke, at jeg kan rense den mere. Nu er ude ved kræften. Jeg får nok ikke brug for højt den der halvrokke tinget. De der fladrokker. De lever for mange år siden. De lever stadig i sandbunden. Der har været ildsvind og sådan noget, og så rokken nok bare faldet med ned og blev sammen med alt det andet. Hvor ligger her? Sammen med fiskeknogler og manganium og som man kan se, de små fiskeknogler. Og så er der vulkanske aske og det ligner et eller andet bid. Fisken den er blevet bidt til noget knogler. Og så er det blevet forstenet. Jeg må lige se, om jeg kan ramme. Nu er det måske den dårligste tegn. Thank you.
der har vi jo sådan en fladfisk. Altså øjnene skulle være her, altså ligesom, altså det ligner, den er blevet spist af et eller andet. Det duer. Fladrokke her. Det kan være, det er en haj, der har bitten i den ene, og så en snøbrand. Og sådan for stenen, jeg ved det simpelthen ikke. Og sådan falder til bunden eller et eller andet. Det ligner nogle hej til det. Det ligner i hvert fald en unge, der ikke er fuldt udvokset. Jeg ved det ikke. Jeg tror sgu, det er meget sjældent, jeg ved det ikke. Altså, ude på den ene side, jeg ved. Og så er det en hej, der spiser den. Undskyld til dem der.
ligner en hale. Men det kan også være, det er halen. Jeg ved ikke, hvordan. Der stikker i hvert fald lidt land ud. Men hvis det er halen. Men det kan også være, at det er en hæl, jeg ved det ikke. Det kan også være din fin. Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, om den er set sådan der ud. Det mener jeg. Jeg har lavet en tegning. Jeg ved ikke, om jeg tegner det rigtigt op. Det skulle være hælen. Det ligner en unge af en eller anden art. Det skulle være hælen. Så prøv at se en tegning. En tegning. Det skulle være hælen. For hvis hælen er der, det giver jo ingen mening. Så lige det luften. Jeg ved ikke, om jeg tegner det billede korrekt der. Nu har jeg tegnet bare ud af den der skabelon. Se, den ligner en fisk. Der kom også en knogle der. En af knoglerne er jo der. Vi finder lige ud af det. Måske skal vi ses bare. Godmorgen, tandkampkanal. Altså, vi finder lige ud af, hvad for en fiskeart det er, eller fladfisk. Husk lige at abonnere og sådan noget. Gå lige ind på Morgen Tandkampkanal, så skriver vi et billede. Vi finder lige links til beskrivelsesboksen, og så om den der pigrokke der, eller sådan en fiskeart.